Jeg hedder Vibeke Madue Tuxen, og jeg har en, og jeg har oldeforældre, der stammer fra Dansk Vestindien. Jeg begyndte at interessere mig for almuer for slægtsforske, da min far døde, og jeg fandt kopi af min oldefars beretning fra Vestindien. Ja, mere end fra Vestindien, fra han havde skrevet fra sin ungdom, og indtil måske næsten 40 år senere. Og den beretning, den gav mig blod på tanden, at jeg måtte vide noget mere om min oldefar. Nu har jeg jo to forskellige ting. Jeg har dels min oldefars beretning, så jeg har hans egne ord for nogle af de ting, han har oplevet, og som jeg kunne få bekræftet i arkivalierne, og så har jeg arkivalierne. Så jeg har to sider af sagen, og føler, at jeg kender min oldefar rigtig, rigtig godt. Jeg kan faktisk også drage nogle paralleller til nutiden, til nogle af de ting, som jeg synes kendetegner vores familie. Der er en lyst til at drage ud og se andre verdener, andre ting. Der er en hvide begærlighed, en nysgerrighed, som jeg også synes, jeg genfinder i vores generation og næste generation også. Jeg tror, de fleste har den opfattelse, at det er noget utroligt støvet og kedeligt. Men det er rigtig spændende. Altså, det er jo ligesom en kriminalroman nogle gange, eller en kryds og tværs, eller en gåde, du skal løse. Nu håber jeg jo med digitaliseringen, hvor alting bliver rigtig, rigtig meget nemmere. Jeg kan sidde derhjemme og lede efter tingene, når jeg har tid. Jeg behøver ikke bestille arkivalier. Jeg behøver ikke komme og så finde ud af, om det, jeg har bestilt, der står ikke rigtig noget, men der var noget andet, jeg hellere ville have haft, og så skulle vente på, at de så bliver fundet frem. Det vil blive meget, meget nemmere at slægtsforske på den måde.